prøve at give den der. Ja. Det kan vi godt lide. Jeg prøver at give den der. Jeg tror godt, begge gris godt kan lide mig. Jeg tror godt, begge gris godt kan lide mig. Jeg er da skægt, hvor de kærer mig. Jeg tror ikke, at det er den orker. Nej, så vil hellere kæle, tror jeg faktisk. Jeg tror også, det er sådan, de begynder at lyde så ynkeligt. Sådan. Åh. Så noget kæle på maven. Hey, det er mærkeligt, for den her er helt dybt på maven, så er det helt mørkt. Ja. Det er de kan Og den der holder faktisk også større patter end den her. Ja. Den er i hvert fald dybere og længere. Se, har den her. Den har jo slået sig. Den har fået en ret. Det må vi hælde over. Det skal jeg. Jeg kan se lidt en tak. Ja, den har faktisk store tænder. Ja, og en kæmpe. Hvad siger du? Fordi den har slået sig. Så holder jeg et slag på. Den er helt stille. Ja, det klapper ikke. Ja, den er stille. Nej, jeg synes, du er fantastisk. Jeg vil gerne kæle sådan noget mere. Men jeg synes, du er helt sikker på det hele. Ikke klap så meget, bare æge. Jeg tror godt, det bliver til æde. Den har bløde pinger her. Har den det? Hvor kan man overfise dig? Hvor kan man overfise dig?